Hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. I dag, der vil jeg lære dig. Jeg vil ikke lære dig at genere dine forældre, for det kan du nok i forvejen. Eller genere dine omgivelser. Nej, det jeg vil lære dig i dag, det er simpelthen at pifte. Jeg vil lære dig at pifte. Jeg tænker, man starter ud, ligesom jeg lærte, og det er med noget med fire fingre. Så kan man gå ned til to fingre. Så kan man gå ned til en finger. Og til sidst, så kan du pifte med tungen. Jeg håber i hvert fald selv, du kan finde ud af den vej. Men jeg tænker sådan lige. Fire fingre først, ikke? Det er sådan, jeg lærte det. Ulempen ved det her, det er bare, at du bliver noget svimmel af det. Fordi du render rundt og blæser og blæser og puster og puster og blæser og puster og puster, puster. Hele tiden så igen. Men lige pludselig så er den der. Og så er de omgivelser bare enormt irriteret over dig. Men jeg tænkte, det er da det, vi skal i dag. Vi skal lære at pifte. Så når du så starter med fire fingre, ulempen er så også, at den her, den savler helt vildt, men det er den mest effektive. Sådan husker jeg det i hvert fald. Jeg kan gøre det med tungen sådan bare lige. Bum. Ja. Men jeg tænker lidt, at vi tager den, og så stikker vi den der ind her. Og nu har jeg så ondt i ørerne. Den er ret effektiv. Så prøver jeg med to fingre. Også ret effektiv. Og så en finger. Men pointen er, at du skal danne en form for trekant mellem dine læber og så din tunge, og noget med, at du skal. Og så tænkte jeg, når du styrer på det, så bliver det monster godt. Så kan du nemlig pifte og larme, og det bliver så godt. Fordelen er, når du er ude på stadion for eksempel, eller når du er med nogen, og du skal. Altså, det giver lige et hype mere, ikke? Lige spark op af. Og så fordelen der er, hvis du er i en menneskemængde, hvor du et eller andet sted forsøger at få kontakt til nogen, så er du lige pift. Det er da smart. Det kan bruges til flere ting, end bare genere dine omgivelser. Det kan også bruges til at lige få et wake-up call. Jeg håber, du kan bruge det her til noget. Og hvis ikke, jamen så er der lavet en video alligevel. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian. Hold dem flyvende.